Den film, du har sat på din indre streaming, det er den, der beslutter, hvordan din dag bliver. Det er det, du får øje på, når du går ud i verden. Det er den følelse, du lader fylde i dig. Det er det underlægningsmusik, der er i dit liv. Prøv bare at kigge på din playliste engang. Hvilken musik er den mest fyldt af? Passer det musik, som du har på din playliste, din foretrukne playliste, mest til en komedie, en romantisk film, en tragedie, eller er vi over i gysergenren? Prøv at skifte film. Prøv at skifte underlægningsmusik. Og prøv at se, hvad der sker. Husk, at det er dig, der sætter filmen på. Og du behøver ikke at vælge den samme nedslående tragediefilm gang efter gang, blot fordi det er den, der kommer først i dine streamingforslag. Du er i din fulde ret til at vælge en anden.